lakehuer i et kofferlag. Spiller skak med et grønlandsk sæl og knuder futte skolen af med nitroglycerin og dynamit. Johanne børster tænder i en blanding af jod og akvavit. Giv jeg kunne få lov. Jesu har tisset i et hjørne af min fars kontor. Og han i baller 8 ben. Frederik har slugt en cykelbombe. Viggo laver penge ned i kælderen. Emil har sendt min mor en hjemmelavet bombe.